første omgang, der var det en, der havde mavesmerter, lød meldingen på. Og så, da vi så kommer ind, viser det et stiksår, og der er en slåskammer, der er en gerningsmand og alt muligt. Så der var lige lidt, hvor vi lige skulle sætte lidt om, kan man sige. Og så anden tur her, det var så et skoleskyderi med mange tilskadekommende, hvor vi virkelig kom til at svede. Jamen det var faktisk altså, overraskende virkelighedsro. Altså der går 5 minutter, og så føles det, som om man er der i virkeligheden. Og så træder man over patienterne og alt muligt, selvom man ved udmærket godt, man bare kan gå igennem dem. Så det er meget specielt, og det giver væsentligt mere, synes jeg faktisk, end at lave cases, som man normalt gør. Jamen, jeg synes, jeg har lært en masse kommunikation over radio og sådan, du ved, det der med at begrænse sig i forhold til, hvor meget man siger over et fælles netværk. Og så synes jeg også, man har lært meget i at sådan prioritere, hvordan man skal agere i sådan nogle situationer der. Både på ens egen sikkerhed og hvordan det hele egentlig bare er opbygget med politi og brand og så videre. Så jeg føler mig egentlig bare mere klar, hvis det skulle ske i virkeligheden. Jeg hedder Christian. Jeg er akutlæge på akutlægebilen i Esbjerg. Jeg har været på første VR-træning i dag sammen med et par politifolk. Og det har været en rigtig positiv oplevelse. VR-træningen har givet os med kort tid og ret få ressourcer et virkelig godt indblik i hinandens arbejdsområder. Og det kan man selvfølgelig også gøre med en fuldskala øvelse, men her der har vi kunne gøre det med meget færre ressourcer, og vi har kunne holde spontane pauser og lave snakker om taktik og hinandens taktik på en helt anden måde, end man er vant til. Og det kan selvfølgelig ikke stå alene, men som supplement til en samtræning kan jeg helt klart se, at der er nogle potentiale i at lave også den her form for træning. Også i forhold til, at det kan skaleres op, så man kan tage redningsberedskab med deres holdledere, man kan tage flere politifolk med, og man kan skalere op og ned, så det passer til ens øvelsesbehov.